Okay. Jamen, historien den er i bund og grund af den, der er som lille var nok 5 år, hvor jeg så røg på et børnehjem, hvor min forældre var skilt. Ja. Har så levet på institution i mest af mit liv. Og man kan så sige, ja, var jeg jo indtil jeg blev 18, hvor jeg så fik mig et værelse, fandt en kvinde, som jeg så har boet sammen med i rigtig mange år. Og ja, vi havde egentlig et fornuftigt liv indtil en måned før vi gik fra hinanden. Ja. Hvor jeg ligesom fandt ud af, der var et eller andet der. Og vi skulle så flytte ned til Sønderjylland, og så har hun så skrevet under på lejligheden dernede. Og jeg havde jo desværre fået min lejlighed sagt op. Ja. Så det gjorde jo, at jeg stod dernede med flyttelæst, og lige pludselig ikke havde nogen steder at bo. Og ja, så stod jeg jo så lige pludselig på gaden. Jeg lever egentlig et normalt liv, og jeg har ikke brug for at stå for det. Jeg har ikke et alkoholproblem. Mangler selvfølgelig mit hjem. Ja. Så Hvor lang tid har du været hjemløs så? har det været i 6 måneder. 6 måneder? Og der har jeg så solgt huset i Ja. mere eller mindre. Jeg har solgt godt i 3 måneder, og så huset i Hold da op. Ja, Så du håber på at få et sted at bo igen? jeg har muligvis fundet det. Har du det? Ja, Nå, fra 1. januar, okay. eller også 1. december. Ja. Den er så lidt dyr at sidde i, Ja. men jeg er så ikke den her side, fordi jeg har solgt huset ud. Så må jeg få lov at fortsætte med det. Og det gør jo så, at jeg har råd til at sidde i lejligheden og stadig kan få min mad hver dag. Det var Få super. plads til de mest banale ting. Ja. Altså sådan som at købe lidt tøj en gang imellem. Transportudgifter. Ja. Ja. Hvor det ellers kan være udgifter, som der er det nødvendige medicin, eller hvad det nu ellers skal komme med vej. Ja. Så det er jo, det har jeg så fået lov til, og det er jeg så rigtig glad for. Super. Jeg glæder mig selvfølgelig til at få hjem. Ja,